Velkommen til Jus. Den er min navn, der ikke går stukken. Den har vi 52, 35'eren. Grønne dør. Og 54, 35 og grønne dør. Og 50, 35'eren. Og min navn var Daniel Higgaard Stokkenal. Husk at smide den video en dobbelt like. Ellers ses vi bare i næste video herfra. Aarhus Hovedbanegård, året 2019.